Ja, Crittenson? Jeg går bare for at sige goddag, herre. Farvel. Farvel. Nej. Mor? Det er hundekoldt udenfor. Din stakkel. Du er gennemblødt. Lad mig lige tage min våde trøje af, så finder jeg et håndklæde at tørre dig med. Sådan der. Kom her, baby. Du skal snart få varme igen. Ja, nu har jeg renset det grundigt, og det virker igen. Men det ville være en god idé at se til det lidt oftere. Er du sikker på, at det er i orden, Mike? Han lugter da lidt brændt. Gør det ikke? Jo, du har ret, Bronwyn. Det havde jeg ikke lagt mærke til før. Okay, alle sammen. Helt roligt. Ingen panik. Ingen panik? Hvad mener du dog? Det brænder! Prøv at messe, Mike. Bare sige, ingen panik, ingen panik, ingen panik. Ingen messen nu. Kom udenfor i sikkerhed og ring så efter brandmanden sammen. Han har jogget hele dagen sammen. Jeg så det også. Tja, han jogger ikke nu. Den stakkel. Han er udmattet. Han er da snydt, ja. Jogget hele dagen. Helt ærligt. Det brænder nede i fiskebutikken. Som en baby deroppe. Hvor skal I to hen? Vi skal redde babyen. Jeg vidste ikke, I havde en baby. Det er ikke en baby. Det er Ullas lille lam. Det var bare for sjov. Det hele er min skyld. Undskyld. Det er okay, Sarah. Vi klarer den herfra. Penny, tag røgdykkermaskerne. Elvis, klargør slangerne. Der er brand i brandstationens køkken. Sammen! Der er ildebrand ude i køkkenet. Brand i brandstationens køkken. Du milde. Sluk for gasledningen, Elvis. Gasledningen slukket. Elvis Crittenson. Der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmænds job er at slukke ildebrænde, Crittenson. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsdagen om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver. Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Ja. Det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steele. Brandmajor Steele? Det var dig? Nej, det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen. Og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef.
Stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, brandmajor Steele var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steele og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop. Aha! Sejt! Det næste trick kaldes en rulning. Aha! Wow! Hvordan fik du det til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan du flyver. Nu kan vi alligevel holde fest og synge sang i haven. Ikke Brange, siger du. Er du sikker? Helt sikker. Bare et slag. Jeg er glad for, at strømmen er tilbage. Man ved aldrig, hvad Mike kan finde på af ulykker i mørket. Jeg er helt enig, Helen. Det er skam ikke alle, der kan bevare roen, når lyset går. Ja, så er der snart pølser alle sammen. Og der kommer Helen. Pragtfuldt. Jeg er kommet lige i rette tid. Og jeg behøvede slet ikke at gøre noget. Det var også planen. Servietterne. Jeg henter dem. Nej, husk nu, at jeg sørger for det hele, ikke? Hjælp! Brand! Helen! Gør noget! En eller anden! Ring efter brandmand sammen. Ja, det brænder hos familie Fnot. Nej, det har nok noget med strømafbrydelsen at gøre. Jeg er tilbage. For en kort bemærkning. Kom sammen. Okay, så der er altså ingen derinde? Nej, vi er her alle sammen. Godt. Penny, vi skal bruge røgdykkerudstyr. Okay, Sam. Find hovedafbryderen og sluk for strømmen, Penny. Der er slukket, Sam. Så når der er strømafbrydelse, skal man altid huske at slukke for komfuret. Ellers glemmer man det måske, når strømmen kommer tilbage. Ligesom jeg gjorde. Og læg aldrig noget som helst på komfuret, som for eksempel servietter. Ligesom jeg gjorde. Jeg er ked af det. Jeg skulle have bedt om hjælp. Jeg prøvede at klare det hele selv, ikke? Specielt for dig, Helen. Her, tag en pølse. 1, 2, 3, der er ikke nogen sygeplejersker som dig. Der er ikke nogen sygeplejersker som dig. Så er Mike Bedste sygeplejerske. Det var fantastisk. Tusind tak. Jeg bliver nødt til at skaffe en ny rem til din vaskemaskine, Dillis. Ja, du har vist overfyldt den. Det var ikke mig. Det var Norman. Nu ved du, hvorfor jeg aldrig beder ham om hjælp. Okay, vi ses, Dillis. Halløjsa. Hej, Mike. Norman? Hvad nu? Jeg har jo vasket. Nej, du har ødelagt vaskemaskinen. Så nu må du altså pænt spørge Mike, om du kan vaske vores beskidte tøj i hans maskine. Men, Hyg dig, Norman. Måske vil Sarah og James med ud og stå på skateboard. Hør her, Norman. Jeg bryder mig heller ikke om husarbejde, men man kan lige så godt gøre det ordentligt, først som sidst. Nej! ring efter brandmand Sam! Branden hos familien Flot?
Nej, hvorfor kommer ulykkerne altid på det helt forkerte tidspunkt? Hold hos familien flot sammen. Penny, du tager Venus. Ryk væk fra huset, Mike. Vi overtager herfra. Elvis, slå strømmen fra. Okay, Sam. Det var altså ikke mig den her gang. Det var min skyld. Jeg glemte strygejernet, da jeg gik ud. Ja, man kan aldrig være for forsigtig, uanset hvad man har gang i. Ja, selvom moppe gulv kan være meget farligt. Elvis har ret. Sam, jeg kan se Sarah. Hun er cirka 500 meter nede langs Nordfjordsklipperne. Tak, Tom. Vi kan også se hende nu. Okay, Sarah. Jeg har dig. Men hvor er Norman og James? De gik ind i grotten, men jeg ved altså ikke, om de kan komme ud igen. Indgangen til grotten er oversvømmet, Tom. Hjælp! Hjælp! James, se! Der er noget, der svømmer ned i vandet! Det er et søuhyre! Men Norman, der findes jo slet ikke Penny! Halløj, drenge. Norman, kom tilbage. Det er Penny. Det ved jeg. I skal ikke være bange. I er i sikkerhed nu. Jeg hjælper jer ud. Men hvad med mig? Jeg er straks tilbage, Norman. Hold fast i mig, James. Det er koldt. Bare rolig, James. Tidevandet er på vej ud igen. Vandet synker nu. Det lyder som om, at du har prøvet at binde folk historier på ærmet, Norman Price. Men selv du burde vide, at tidevandet kan være farligt. Undskyld, Sam. Og I to burde helt sikkert vide bedre. Men mor, Norman sagde en sådan dinosaurus. Nå, så tror jeg, at det har været en meget gammel dinosaurus. Jeg har nemlig fundet den stok. Jeg skal bruge noget bedre lim. Noget stærkt. Super klæbelim. Kan lime alt sammen. Holder for evigt. Sejt. Lige hvad jeg behøver. Jeg tror ikke, du skal bruge det her, Norman. Der er en advarsel bagpå. Hvis du får det på hænderne, kan du sidde fast overalt. Hvorfor gav du mig et modelfly, hvis du ikke vil have, at jeg skal samle det? Måske skulle du bare overlade det til mig. Så kan du se det, når det er færdigt. Fint! Hvem vil have iste? Pragtfuldt. Sikke en god idé. Det var rent faktisk Sams idé. Han har hjernen, og jeg har udseendet. Meget forfriskende, Elvis. Jeg må sige, at jeg er overrasket over, at vi ikke har flere alarmopkald i det her vejr sammen. Solens stråler er frygtelig stærke. Det er det bestemt. Sådan der. Næsten færdig, og jeg har overhovedet ikke fået noget lim på fingrene. Nej! Mor! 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 Ah!
Hvor kom den fra? Det er Normans værelse. Jeg må hellere ringe efter hjælp. Brand oven på Dillis forretning. Det brænder oven på lavpris supermarked. Alle mand på posterne. Sam, det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger Tingsen her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillis. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman, se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, det er vel. Okay, Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast, Sam. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price! Sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillis. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule nejlak-fjerner. Jeg fatter ikke, hvordan du kunne få dig selv limet fast til dørhåndtaget. Der er en advarsel på limetuben. Men du gider jo ikke at følge instruktioner. Instruktioner er til for at hjælpe, Norman. Vi har alle sammen brug for hjælp en gang imellem. Undskyld, Sam. Ja. Okay, prøv så at se her. Mandy! Undskyld. Det var altså ikke min mening. Hej, Sam. Au! Goddag, Mike. Jeg kommer bare for at se, om du følger rådene i min sikkerhedsbrochure. Hvilken sikkerhedsbrochure? Den, jeg gav til Mandy. Hvorfor giver du mig den først nu? Jeg troede ikke, du behøvede den. Du ved jo alt muligt om sikkerhed. Alle har brug for påmindelser, Mandy. Særligt, når det handler om fyrværkeri. Det kan være meget farligt, hvis man ikke håndterer det korrekt. Selv jeg kan have brug for påmindelser nu og da. Så længe børnene bliver på den her side af tapen, så skulle de være i sikkerhed. Hørte du det, Mandy? Bliv på denne side af tapen. Ja, far. Jeg er ikke en baby. Måske skulle jeg lige kigge i dit værksted, Mike. Bare for at se, at alt er i orden. Sørg for, at fyrværkeriet er i sikker afstand herfra. Der kunne nemt gå ild i alt det her træ. Lion! Det er endnu et af Sams top 10 tips. Hold kæledyr indendøre. Det er en meget vigtig sikkerhedsregel. Dyr kan blive meget skræmte af bragene. Ja, det ved jeg godt. Giv ham til mig, Mandy. Jeg tager ham med tilbage til caféen, så er han i sikkerhed. Hvis han var så bange for en papirspose, hvad sker der så, når det er rigtigt fyrværkeri? Bare sørg for at holde ham indendør i aften. Det kan du tro, vi gør. Hør, Mike Flot skal bruge nogle metalspande til de brugte stjernekaster. Der er nogen i kælderen. Jeg henter dem. Nej, jeg henter dem. Nej. Hej, min ven. James og Sarah er lige ved at hente nogle spande. Hej med dig, Lion. Det var ikke mig. Hvor gjorde jeg af stjernekasterne? Jeg kan ikke tænde noget uden dem. Mandy! Lion er stukket af igen. Vi tænkte, at han måske var løbet herhen. Jeg har ikke set ham. Medmindre han gemmer sig i værkstedet igen. Vi går hen og kigger. Har dem! Så er vi klar.
Nej, han må ikke starte endnu. Gå hen og se det, Mandy. Jeg kan ikke. Reglerne siger, at vi skal blive på den her side af tapen. Hvor er den lille ballade med? Hvad? James? James! Hvor er du? Jeg er her. Hjælp! James, er du fanget bag alle de sten der? Ja, jeg vil ud. Ingen panik, James. Jeg ringer lige til brandmand Sam. Han bliver nødt til at hjælpe mig med at få dig ud derfra. Et stenskred på stranden har fanget James Jones. Brandmajor Steele er på stedet. James Jones er fanget under nogle klippestykker på stranden. Vi skal have radar med, Penny. Jeg må hellere lige ringe til Bronwyn. Det her er et godt sted at gemme mønterne. Her kan brandmajor Steele helt sikkert godt finde dem. Det lyder som Jupiter. Hvad må der sker? Herovre, Sam! Han er et sted nede under de sten der. Så radar, find James til os. Med radars gode lugtesans kan vi finde ud af præcis, hvor James er fanget. På den måde kan vi nøjes med at rykke på stenene lige rundt om ham. Gå, hund. Er du okay, James? Ja. Ikke en skræmme. Jeg blev ikke ramt af noget. Jeg er bare spærret inde bag stenene. Penny, skynd dig at hente præsendingen i Jupiter. Vi bliver nødt til at lave en afspærring i tilfælde af, at der falder flere sten ned. Det skal jeg nok, Sam. Godt, at du kunne komme, Elvis. Tak, chef. Hej, Sam. Sådan der. Forsigtig, James. Lad os lige tjekke ham en gang. Synes du, jeg skal få det til at se ud, som om Dolly vinker sammen? Det kunne gøre det hele lidt mere spændende. Du gør bare, som du synes, Elvis. Det her er et super godt gemmested. På en båd. Jeg elsker også at lege gemmeleje, James. Men Norman og Mandy, de går altså for vidt. Hvad mener du med det? Kan du huske dengang, at Norman gemte sig nede ved bjergredderstationen? Han var væk en hel dag. Tom Thomas var nødt til at lede efter ham. Kom her. Lad os lede efter dem nede på havnen. Jeg finder bare et meget bedre gemmested den her gang. Har du fundet dem? Næh, ser hun ikke skøn ud? Jeg tror, du er ved at blive helt glad for Dolly. Godt, så er vi klar. Skulle vi ikke lige tage os en kop te, hva'? Se, det er det, jeg kalder et rigtigt gemmested. Ved du hvad? Vi finder dem aldrig. Nej, vi har ledt overalt. Hey, far er ude at fiske. Nå ja! Hej, far! Det var sært. Jeg håber ikke, det er lejren, der igen er faldet i søvn under hummerruserne. Nå, men se nu der! En blind passager. Jeg tror, jeg er søsyg. James! Jeg tror, jeg har fundet Mandy. Eller altså, far har. Se!
Du har ret. Vent lidt. Hvorfor hænger hun ud over siden på båden? Hun ser ikke ud til at... klamt. Du må aldrig gemme dig på en båd, Mandy. Det er alt for farligt at være på en båd uden redningsvest. Tænk, hvis du var faldet over bord. Det må du virkelig undskylde, Mr. Jones. Det var bare fordi, vi lavede gemmeleg. Ja, en anden gang skal du gemme dig et sted, der er mindre farligt. Det skal jeg nok. Det lover jeg. Fundet! Tak, Sarah. Nå, men så har Norman jo vundet gemmelejskonkurrencen. Vi må hellere finde ham og fortælle ham det. Lad os håbe, Norman gemmer sig et sted, der er mindre farligt, end min båd er. Tak, Sam. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud igen. Det er min. Det er min tur til at have lykkespanden. Nej, jeg havde den altså først. Du havde den sidste gang. Det er altså snyd. Hold nu op, I to. Alle spandene er da fuldstændig ens, ikke? Far, nej. Den, der har lykkespanden, finder altid flest muslinger. Hvordan kan en plastikspand bringe held? Det er der masser af ting, der kan, Charlie. For eksempel denne lykkesten. Måske skulle jeg bare tage lykkespanden, for så er der jo ikke noget at skændes om, vel? Okay, Norman. Det er en rigtig god idé. Far! Jamen, Norman har jo aldrig prøvet at have lykkespanden før. Jeg tør vædde på, at jeg kan samle flere end Sarah og James til sammen. Der er overhovedet ikke noget held med den her spand. Aha. Ja, det er bare ærgerligt, at vi ikke samler krabber i dag, Norman. Her, lad mig hjælpe dig. Muslingerne sidder fast på klippen, ser du. Du skal bare lige gøre sådan her. Far! James prøver at tage mine muslinger. Nej! Helt ærligt, I to. Fald nu lige lidt ned. Far! Der er virkelig held ved den her spand. Det er kun fordi far gav dig alle vores muslinger. Jamen, det er jo ikke nogen konkurrence. Vi arbejder sammen om det. Jeg har prøvet alt sammen, men han vil ikke komme ned. Stakkels Lion. Måske skulle vi prøve med redningssaksen. Nej, I kan da ikke fælde et stakkels forsvarsløst træ. Hvad har det her træ nogensinde gjort jer? Bare rolig, Bronwyn. Der skal ikke fældes nogen træer her. Derovre. Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre Radar. Måske fornemmer han fare. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, Radar. Apport. Se. Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsidede steder. Se. Ja, kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt.
Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers nu igen. Ha, den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergreddere er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Åh, nej! Alarmcentralen. Hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Mine ben, de sidder fast. Åh, nej! Det går ikke. Jeg sidder fast. Hjælp! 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 James! Hjælp! Hjælp! Åh, nej! Hvad laver du dernede? Vi ville bare se, hvad der var inde i kassen, og så væltede den ned over mig. Men du vidste jo, at de kunne være farlige, som far han sagde. Jeg ved det. Det er min skyld. Jeg sagde, han var bange. Nå, okay. Men det er vigtigere nu at få den væk fra ham. Det går ikke. Den rykker sig ikke. Prøv lige at høre en gang. Den tikker. Jeg må hellere hente hjælp. Du må ikke gå fra mig, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden, og den tikker. James Jones sidder fast under den. Stranden sammen, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt, som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal jeg nok, Sam. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Der er de jo. Her er Penny til Sam. Kom ind, Penny. Jeg kan se dem, Sam. De er nede ved de store klipper. Tak, Penny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, går du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Ja, jeg er ude. Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Ure. Masser af... Åh nej! Hvad sker der? Hvor er telefonen? Og hvor er nummeret? Alarmcentralen. Hvem skal du tale med? Ild! Ild! Der er brand i brandstationens køkken. Sam! Der er ildebrand ude i køkkenet! Brand i brandstationens køkken. Du milde. Sluk for gasledningen, Elvis.
gasledningen slukket. Elvis Crittenson, der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmænds job er at slukke ildebrænde, Crittenson. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsdagen om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver. Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Ja. Det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steele. Brandmajor Steele? Det var dig? Nej, det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef. Stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, brandmajor Steele var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steele og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop. Aha! Sejt! Det næste trick kaldes en rulning. Aha! Wow! Hvordan fik du det til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan den flyver. Er det dig dernede, Norman? Nej, det er det ikke. Det er en ulv! Mor! Gå ikke i panik, Norman. Jeg ringer til brandmand sammen. Norman, hent telefonen. Jeg kan ikke, mor. Jeg bliver bare spist. Og så brug brandalarmen. Det brænder ikke, men det er en nødsituation. Knus glasset. Men hvordan, mor? Der er for langt derhen. Hvad ved jeg? Smid noget efter den. Hvis bare jeg havde min fodbold. Så tag den. Den er bag ved disken. Okay. Jeg skal gøre mit bedste. Men jeg har kun ét forsøg. Er det lavpris-supermarked igen? Falsk alarm uden tvivl. Den der knægt, han er bare for meget. Mor, Sam kommer slet ikke. Han tror bare, jeg lader som om igen, og nu bliver jeg spist ligesom ham, drengen i historien. Det bliver vi begge. Jeg er bare så ked af det, mor. Det er hele min skyld. Jeg startede alarmen. Jeg vil bare have min fodbold igen. Norman. Det er Sam. Det er Sam. Forsigtig, ellers falder vi. Norman Price, nu må det her høre op. Sig mig, hvad laver I deroppe? Der er en ulv i forretningen. Se, den er bag ved disken. Virkelig, det er ikke for sjov. Det er jo ikke nogen ulv. Det er en ræv. Og den ser ud til at være skadet. Lille stakkel. Hent fangarmen, Elvis. Sam. Jeg var så bange. Jeg troede ikke, at du ville komme. Vi skal rykke ud på nødopkalden, Norman. Også selvom vi tror, det er falsk alarm. Bare rolig. Der sker ikke noget, min lille ven. Sådan. Jeg lægger lige en forbinding på hans bagben, og så er han frisk igen i løbet af ingen tid. Sam. Ja, Norman? Undskyld, jeg råbte ulv. Det var mig, der satte alarmen i gang. Det ved jeg godt. Men godt, at du indrømmer det. Pas på dig selv. Rød er for farer. Rød er, hvad jeg siger.
der er Bronwyn. Han tror vist bare, jeg hilser. Jeg må prøve at forklare ham, at vi har brug for hjælp. Tænk, at jeg glemte min telefon. Rød betyder fare. Rød betyder... Genialt! Hjælp! Hjælp! Rød betyder fare. Rød betyder fare. Der er noget galt her. Jeg håber, han forstod mig. Mor! Nipper, slap fri! Ingen svarer. Jeg må hellere ringe til alarmcentralen. Nej! Bronwyn er i nød. Jeg ringer til bjergredderne. Ingen problemer, makker. Jeg mener, herre. Jeg finder dem. Nipper? Hvad laver du herude? Nipper! Nipper! Kom her! Jeg kan desværre ikke lande her. Desværre, venner. Sam! Jeg havde nok på fornemmelsen, at jeg kunne hjælpe. Hvad er problemet? Mit ben! Jeg ringer til Helen Flot. Sig mig, hvorfor tager folk ikke deres telefon i dag? Hallo? Nipper hentede mig. Nipper! Sikke en dygtig dreng. Det skal nok gå, Sarah. Vi skal have dig på hospitalet og taget et røntgenbillede. Tom, vi får brug for en borger hernede. Den klarer jeg sammen. Sam vil være hos dig, skat. Vi ses på hospitalet. Der er en mønt! Jeg ønsker, at lejren kommer tilbage. Lejren! Mor! Mor! Det virkede! Det virkede! Lejren er nede i brønden! Lejren? Hurtigt, mor! Ring til brandmand Sam! Lejren nede i brønden. Gå, hånden. Det er Bronwyns kat, lejren. Den er faldet i brønden. Du må hellere ringe til bjergredderne. Bed Tom om at komme i firehjulstrækkeren. Jeg er glad for at se, at bjergredderne vil rykke ud for en kat. Jamen, selvfølgelig, Bronwyn. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Der er de, Penny. Nej, Tom. Kan vi bruge dit kranspil til at sænke mig ned med? Intet problem, makker. Okay, Tom. Okay, Penny. Okay, Sam. Stakkels lejren. Fantastisk.
Stakkels dyr. Han skal sikkert bare strække benene efter at have været dernede. Mit ønske gik vist også i opfyldelse. Lejren har lært ikke at jage fugle mere. Måske havde du ret, mor. Måske er brønden virkelig magisk. Og måske bliver jeg virkelig en rigtig prinsesse, når jeg bliver stor. Prinsesse Sara. Det kan jeg lide. Det klæder dig. Her og her og der, brandmand sammen, altid vores sted. Brandmand sammen hjælper store og små.